På samme måde som en solnedgang kan være helt suveræn, så kan en solopgang det også. Jeg kan varmt anbefale, når du bor på DCU Camping Ålbæk Strand, at du står tidligt op og sætter dig ned på stranden og nyder solopgangen. Det er den bedste start på dagen. Der er altså bare en helt speciel stemning her på campingpladsen her om morgenen, fordi ja, alle står stille og roligt op og sidder foran deres campingvogne eller deres autocamper, eller som os i telt, og sidder så ellers bare her og nyder morgenmaden i det gode vejr. Og det er jo virkelig noget af det, der hører sommerferien til, det er, at vi stille og roligt står op, og så, når vi er spist her, så skal vi selvfølgelig ud på opdagelse. Hvad skal vi lave i dag? Synes I? Vi kører til Skagen? Ja. Ud og se en masse ting. På Grenen. Ja, kunne det ikke være sjovt at komme derud og stå med en fod i hver? Åh ja, det skal vi gøre. Skagen ligger en lille halv times kørsel nord for campingpladsen, og der er cykelsti hele vejen. Tæt på Grenen og Danmarks nordligste punkt, kan du hoppe ombord på en af de velkendte sandorme, der kan transportere dig helt ud til selve Grenen. I virkeligheden er det bare en strand, men taget antallet af turister i betragtning, så er det også en strand, der er noget helt særligt. Uanset hvordan man vender og drejer det, så er det bare helt suverænt at stå heroppe på toppen af Danmark, helt ude på Grenen, hvor du har Kattegat på den ene side og Skagerrak på den anden side. Hav utrolig smukt, og lyset forandres hele tiden. Der er ikke noget at sige til, at Skagen altid har været et stort trækplaster for store kunstnere. Vil du dykke ned i historien om de yderst interessante Skagensmalere, er der rig mulighed for det inde i selve Skagen. Den uendelige sandstrand og klitterne synes på mange måder at trække mere på en dag som i dag, hvor den danske sommer stråler. Jeg kan rigtig godt lide at rejse ud i den store verden og se en masse ting, men sommer i Danmark, det er der simpelthen ikke nogen ting, der slår. Og på sådan en dag som i dag, hvor havnen her i Skagen er fyldt med sommerstemning, folk de sidder og hygger sig med nogle gode fiskeretter, de sidder og hygger sig herude på bådene, ja, så findes der ikke noget bedre end sommer i Danmark. Det ser ud til, at mange andre er enige med mig. Der er propfyldt på restauranterne, og hold nu ferie, hvor danskerne hygger. Her er det tydeligt, at der sker noget helt særligt med os, når solen begunstiger os med sydlandsk varme og stemning. Efter min mening, så kan du jo simpelthen ikke tage til Skagen uden at smage noget fisk. Simon, hvad er det, du har i køledisken i dag? Ja, vi har hjemmegravet laks, hjemmelavet fiskefrikadeller og varmrøget laks over for det lokale røgeri. Vi har lidt, ja, diverse delikatesse ting, som hjemmelavet fiksen selv. Men fortæl mig lige en gang, hvad er det med det her med Skagen og fisk? Hvorfor skal man bare herop til Skagen og smage noget godt fisk? Det er jo fordi, man kan få det frisk. I forhold til, at det har været frost mange andre steder. Så vi bliver nødt til at kunne sælge Skagen på sin bedste side. Hvordan har sæsonen været indtil nu her? Er det noget folk, de i dag ser det ud til, at der er masser af mennesker? Er det noget, de kan lide det her? Jamen, vi er kommet ind i stille uger, hvor vi har fået... vi har haft godt vejr siden, at stille bare tager op. Okay, så det du siger, det er, at alle de mennesker, der sidder udenfor, det er en stille uge? Ja, det er... godt så. Du er lige ude på højsæsonen. Jeg skal lige have noget hjælp, fordi at, et eller andet sted, så vil jeg jo gerne smage alt det, du har til at lægge her. Men er der én ting, du synes, jeg skal smage her i dag? Ja, vi snakkede lidt om luksusstjerneskud, men hvis du gerne vil rundt og prøve alt, så vil jeg anbefale skaldyrsplatte. En skaldyrsplatte? Ja. Den nubber jeg. Kommer rundt omkring alle de forskellige skaldyr, vi har, og de salater, vi også sætter til. Sådan. Så tager jeg en skaldyrsplatte, og så skal jeg se, om der er plads til en stjerneskud bagefter. Jamen, det er det. Det her, det dufter simpelthen så godt, og så er det en ren fryd for øjet. Det er simpelthen så smukt anrettet, så nu er der kun én vej, det er at dykke brillerne på, og så ellers bare ned i dybet og spise skaldyr. Byens attraktioner tæller blandt andet Skagens Bymuseum, Michael og Anne Ankers Hus, Skagens Bunkermuseum, og du kan sagtens få adskillige dage til at gå med alle disse spændende museer. Når det ikke just er museumsvejr, er Skagens centrum fuld af liv. Der er masser af oplevelser og seværdigheder til i hvert fald en hel uges ferie her i Skagen.
Og gågaden her, ja, den står måske ikke lige sådan på attraktionslisten, men hvis man kigger på, hvor mange mennesker der er hernede, så må det være en af byens største attraktioner. Og det er nok, fordi her er suveræn shopping.